Hej Morten. Når man er under dine vinger, og man har dig som coach, så er tak et ord, der i hvert fald for mig ikke helt slår til. Du er en helt unik person. Du kom som sendt fra himlen til mig. Og da vi mødtes første gang, der var det en meget trist og ked Berit, uden ret meget selvværd, du mødte. Jeg stod i et kæmpe kaos, og jeg kunne slet ikke få styr på alle de tanker, der kørte rundt i øverste etage. Der var slet ingen ro i mit liv. En bøffel, kaldte du mig. For du så ret hurtigt, at der ikke var ret meget energi, så ofte så stod jeg bare og stod. Jeg var stopklodsen i min egen storm. Men du fik hurtigt åbent op. Med dine indsigter, forståelse og dine små spark i røven, fik du mig til at se muligheder frem for begrænsninger. Du fik mig til at mærke efter, hvad er det egentlig, Berit vil med hendes liv. Vi har arbejdet med rigtig mange ting, og jeg er der dybt taknemmelig. Det største, bedste og dejligste, du helt klart har gjort for mig, er den energi, ro og tro, jeg har fået. Det gør nemlig, at jeg accepterer der, hvor jeg er i min proces, men også at jeg nu har energi til at flytte mig. Jeg står ikke længere bare og står. Morten, jeg vil til enhver tid anbefale dig som person, din coaching og din healing til hvem som må have brug for et lille skub, en lille hjælp ud i livet, ud i drømme og ud i nye livsmål. For mig er drømme ikke længere bare noget, der nok ikke kommer til at ske. De kan ske, hvis jeg vil, og de kommer til at ske. Vær stolt af dig selv, Morten. Du gør det så godt, og du skal vide, at du har gjort forskellen for mig. Af hjertet tak.